Den ligger jo lige midt i landet. Ikke? Tæt ved motorvejen, tæt ved nogle flotte byer, Stribe og Middelfart. Og så ligger den jo lige ud til noget rigtig godt vand og rigtig god strand. Før jeg blev campingmand, der var jeg ølmand og kom her til Kurt og solgte øl. Og her var jeg oppe i årene og lidt laven, så jeg sagde til ham, Kurt, nu er du blevet for gammel, nu skal jeg overtage din campingplads. Og det grinte han jo meget af. Men lidt pudsigt var det til efteråret, der synes jeg havde ret. Så der ringte han og spurgte, om ikke det var noget for mig at stadigvæk at blive campingmand. Jeg er uddannet håndværker og piger på kontorer, så vi kunne godt gøre det der. Og så blev vi enige om tingene, og så blev jeg campingmand. Men den var ikke så stor dengang. Den var 140 pladser, og det vidste vi, at det var lige lidt nok, men der var noget jord til. Så da vi har været der et års tid og synes om det, jamen der gik vi i gang med at lave en udvidelse og en ny toiletbygning og en swimmingpool og nogle hytter og noget asfaltering. Så vi lavede den om og blev også 4-stjernen samtidig. Og det må vi sige, det var det eneste rigtige at gøre på det tidspunkt der. Pladsen er egentlig delt sådan lidt op. At de pladser nede ved vandet, en 70 stykker, der er ikke så meget aktivitet for børn, men der er selvfølgelig stranden. Og det er rigtigt, vi har nogle vandcykler, der kan være 4 i, og der cykler de rundt på dem, og vi har også et par både, vi leger ude. Men op i den anden ende, jamen, hvor der kun lige er 100 meter til stranden, der har vi jo selvfølgelig hoppool og legepladser, og vi har minigolf, hvis det skulle være lidt gråvejr. Og tennis har vi også, og det er vi egentlig glade ved, at vi fik lavet en tennisbane på grund af. Det er der faktisk flere, der spiller, end vi regner med. Jo, der har vi fået lavet vores køkken, og vi har fået lavet et lille legerum til de helt små børn med Lego-klods, for store Lego-klods og en computer, de kan sætte og spille på. Og vi har fået lavet en fodboldbane med kunststofgræs og bander og en basketballbane. Og så har vi gået og fået lavet lidt ved toiletterne og sådan. Altså, der er ingen tvivl om, at vi er blevet, jeg vil ikke sige nogle luksusdyr, men vi vil gerne have det bedste. Ikke? Men altså, og det skal man også, og jeg synes også, at det er vigtigt. Ja, vi går meget op i rengøring. Altså, vores toiletbygning skal være ren, og vi går mange gange igennem den, og vi har rengøringsselskaber på. Og det er et af det, vi går meget op i, at der skal være ren og pænt. Det føler vi, det er nok det, folk sætter mest pris på, det er det ren og pænt. Receptionen har jo åbent næsten hele dagen og aften. Købmanden har også åbent meget, og købmanden er en stor købmand, der har mere eller mindre alting. Vi har altid fået prøve for bæren, men det bliver jo gammelt, når det har ligget der en 5-6 timer i pøtten, så vi bager selv, og det er blevet en kæmpe succes. Vi bager rugbrød som jamen, jeg tror, vi sælger snart lige så meget på rugbrød som bæren. Så det er en kæmpe succes, og vi har hele tiden, og vi kan hele tiden bage. Og det er måske jo mærket sådan en time gammel. Ikke? Så har vi en grill, hvor vi kan sige, at i grillen der har vi pizza og grillkylling og hvad der nu ikke skal være der. Ikke? Så man kan få, hvad man skal have. For man kan selvfølgelig også gå ind til byen og spise og sådan noget, men vi kan i hvert fald sørge for, at man ikke er sulten, når man går i seng. Vi har et stort festtelt, hvor der kan være 1.500, hvor vi bruger dem både til arrangementer om sommeren, men i foråret har vi grillfester, eller sådan nogle fester, hvor vi kan komme og få, vi har biksemad, og vi har dansk bøf, og vi har sådan nogle forskellige ting, plus at vi har brugt til banko og sådan noget. Og selvfølgelig også, hvis vi har skoler og efterskoler, og vi har også nogle gange, hvor der kommer måske 10-15 vogne ind sammen, og ikke kan være sammen, så kan de også bruge teltet, eller hvis det er dårligt vejr. Men det er rigtigt, vi har også et stort grilltelt, hvor der er en 10 borde inde, hvor man kan komme op med sit køer, så står der store grill, hvor man kan sætte derinde og grille sammen. Men om sommeren, hvor turisterne kommer meget, der har vi guider på til de mindre børn, hvor vi laver noget 4 dage om ugen, hvor de leger med dem formiddag. Vi har faktisk 3 slags hytter. Vi har 60-stjerners hytter, hvor der kan være 4 personer, og der er ikke bad og toilet i, men de ligger til gengæld lige ved siden af toiletbygningen. Så har vi 4-stjerner, det er også, hvor der er bad og toilet i, men de ligger ikke sådan optimalt, men udmærket. Og så har vi de 5-stjerner, de ligger i et område for sig selv,
som der er bad og toilet og alting i. Vi har også campingvogn til udlejning, og der har vi lige fået 2 helt splinter nye i år med køjer, fordi mange af dem er børnefamilier, som gerne vil have med køjer. Så det har vi også investeret lidt i. Der kommer som sagt mange campister, der kommer også mange for byerne. Og det er ikke alle, der bare lige sådan har føling med heste, som man skulle tro, alle egentlig have. Så mange, de får sådan et forhold, når de kommer ind til dem, og vi kan klappe dem lidt. Så jeg synes, det er en god ting at have dyr. Jeg elsker dyr selv. I dag der er alle campister. Altså man kan ikke sige, at det er den målgruppe eller den målgruppe. Det er selvfølgelig børnefamilier, men det er også nogen, der kommer op i årene. Det er alle, der kommer og camperer. Og så er det ligesom, når man kommer lidt hjemmefra, så giver det sådan et pusterum, når man kommer ud og kan være lidt sig selv og smige den habitet og så slappe lidt af med noget hyggelig mad og naturen. Og nu i dag er det jo rigtig dejligt vejr, så er stemningen jo altid god. Den er altid lidt mere klemt, når det er regnvejr. Sådan vil det jo være. Men altså, jeg synes egentlig, at stemningen på camping er god, fordi folk er lidt mere afslappet og sådan. Altså, man kan jo sammenligne det lidt med trafikken, ikke? Der er ikke ret mange, der synes, danskere er flinke i trafikken. Men det går lidt væk, når man kommer på camping, ikke? Fordi så er det ligesom, så slapper man af på en helt anden måde.